sige noget? Det ligner lidt, at jeg spiller GTA på telefonen. Så jeg sætter den så. Move. Move, bitch. Bare kryds. Du har ret, du har. Jamen, kan tage den derinde. Bare tag den. My friend, there is someone who wants to meet you, and believe me, you want to meet him. You think I'm into some bad stuff? Let me tell you. This guy has a finger in every pie in Los Santos and beyond. Meet me at LSIA, and if you embarrass me in front of him, I will kill you. Du skal dreje ind der i hullet. Det der? Nej, det andet. Der er ikke nogen hul. Jo, derovre er der. Prøv at kigge over i den anden side. Okay. Hvorfor drejer du ikke ud der? Hvorfor drejer du ikke ud der? Jeg vidste ikke, der var det. God damn it. Der er police. Police. Oh, shit. Bro. Whoa, shit, baby. That was good about to take back Google. Run. I killed it. Okay, nu er det til at filme. Ja. Du skal bare filme lige på skærmen. Kan man se mig? Ja. Kan man se dine fingre? Nej. Kan man godt se mig? Ja. Okay, lige meget. Jeg filmer 2 minutter. Ja, men vi skal filme i film. God damn it. You kidding me, baby? Baby Trevor. I kill you. One. See you later, alligator. See you later. Tænk, mit hotel ligger lige herovre. Jeg har en frisør lige overfor. Og mit hotel. Må du se mit hotel? Mm. Derefter skal vi også lige have... Jeg kører lige over til min bil, den er meget federe. Der holder min bil. har du sådan en der bil? What? Du kan selv kigge ned på mappet. Og ærgerligt, jeg kan ikke fruen på sig. Jo. Nå godt nok fruen. Det er min bil. Den koster jo næsten ikke et skid. Hvad koster den? Sådan et eller andet, 1 million eller et eller andet, og man starter med sådan en billion. Og den koster sådan 1000. Og man starter Taxa. med et eller andet. Til sidst skal vi også lige have en sang på. Så kommer det til at blive en lang sang. Yes. Det skal være sådan en rigtig sang. Mm. Prøv
Prøv at se, hvor mange der er i mappen. Ja. Goddammit. Kom lidt ned på bilen. Perfekt. Der kan også komme ild ud af den. Har du set det? Du siger bare, når jeg skal pause. Du skal ikke pause. Det skal... Er der 5 minutter gået? Ja. Hvor mange minutter er der nu? 34, 35 og 5 minutter. 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. Du behøver ikke at tælle. Goddammit, der er ikke kommet noget på. Okay, det ser fedt ud, det der. Jeg kan ikke finde mit hotel. Du siger bare, når jeg skal spille igen. I'm gonna go fill out. Fri. Ja, fri. Jeg lige over til mig. Hov, skete noget. Jeg kommer over. Du har 10%. Jeg kører lige over til Michael. Kan du kende det, Michael? Det er... Ja. Vi er tæt på Michael. Jeg skal bare lige op af her. Ups, så er du ved Michael lige nu. Nej, jeg er ikke lige nu. Skal vi se her. Stop kølen. Så Skal vi op ad den her vej? nu er du med Michael der, lige Det var derovre. ikke lige den rigtige vej. Var det ikke? Nej. Eller hvad? Det ved jeg ikke, om det var. Det er lige nu, er det sådan, så. Det er sikkert lige en anden vej. Der. Der. Nej, det er fandme ikke Michael, er det? Nå, Det er fandme ikke Michaels hus. Det er det andet. jeg tror, Det er fandme ikke Michaels. Eller hvad? Det er det bare ikke. Jeg kan bare ikke se Michaels hus. Goddammit. No, kender du ikke det her? jo, Her man skal ind. Kommer man ikke bare til det samme sted lige nu? jo, vi er, hvis vi er kørt det samme sted. Ja, det føler jeg virkelig også, vi er. Ja, nej, vi kører længere ud. Vi skal ind igen. Det er godt nok også et blærevej, når man ikke kan se over til huset. Skal man så ned her? Bare husk, der plejer at være et lyskryds. Okay, du har været der, fordi jeg har set dit drift. Jeg så dit drift. Man skal ikke ind der, det er vi altid har kørt ind. Så jeg tænker, vi skal den her vej. Ja, det tror jeg ikke. Jeg tror ikke, Bankels hus er der. Jeg kan bare huske det her lyskryds. Ja, Det kan jeg godt huske. Og jeg kan huske den her vej. jeg tror, Og jeg kan huske, at man kan dreje ind et eller andet sted. ja, Det er det, som jeg kan huske det. ja, du også jeg kunne huske det. Jeg tror, jeg skal spille nu, fordi den er ikke så meget procent. Jeg kan ikke se det, men jeg ved det, fordi den er 10%. Stop videoen. Den er ikke så meget procent. Hvad du laver? Jeg troede, det var den her vej. Nå, Sejt. hvordan du laver? Du ved godt, jeg har kun én gang den der bil. Når jeg skal køre med den igen, så skal den være så smadret der. Det ved du godt, ikke også? Hvorfor gør du den så i stykker? Jeg vidste ikke, men nu ved jeg, at du flikkede sig. 10 minutter snart. Jeg siger nu, når du skal stoppe, ikke også? 3, 2, 1.